Mens bandet går ned, så tillader mig lige at sige, at det lød helt vildt godt, da I sang og spillede Tag tid til at bede. Det var simpelthen, det var smukt. Det var virkelig godt. Noget andet, der er godt, det er at bede til Gud, og det vil vi fortsætte med at gøre nu. Jesus, tak fordi, at vi må få lov til at fejre gudstjeneste nu. Jesus, du har sagt, at hvor to eller tre er forsamlet om dit ord, der vil du selv være. Jesus, vi beder dig om, at det må være den erfaring, vi gør os den her formiddag. At du er her. At vi ikke drukner i mængden. Men at du giver os lige nøjagtigt det, som vi har brug for fra dig nu. Og Jesus, du ser, at vi måske allerede er trætte. Vi har været længe op. Der er mange ting, der kører rundt i vores sind. Der er mange ting, vi allerede er optaget af. Jesus, jeg beder dig sådan om nu, at du må komme og skubbe vores hverdag en lille smule til side, så vi har ro og tid til dig, så vi kan tage imod det, som kun du kan give. Amen. Se, det som er prædiketeksten til i dag, der er faktisk to, hvis man følger kirkeårets tekster, men jeg valgte den, som jeg ikke har prædiket over før. Så det er Lukas evangeliet kapitel 18, vi skal finde frem. Det står på side 946, hvis man har sådan en standardudgave. Det er jo ikke nogen given sag mere, men altså. Hvis man har sådan en standardudgave her, så er det på side 946, hvor vi læser de første 8 vers af Lukas evangeliet kapitel 18. Hvor Jesus han fortæller lignelsen om enken og den uretfærdige dommer. Og vi vil rejse os op i respekt for Guds ord, og så vil vi høre, hvad der står her. Står sådan her. Han, og det er altså Jesus, fortalte dem en lignelse om, at de altid skulle bede og ikke blive trætte. Han sagde, i en by var der en dommer, som ikke frygtede Gud og var ligeglad med mennesker. I samme by var der en enke, og hun kom gang på gang til ham og sagde, hjælp mig til min ret over for min modpart. Længe ville han ikke, men til sidst sagde han til sig selv, selvom jeg ikke frygter Gud og er ligeglad med mennesker, vil jeg dog hjælpe denne enke til hendes ret, fordi hun volder mig besvær, ellers ender det vel med, at hun kommer og slår mig i ansigtet. Og Herren sagde, hør, hvad den uretfærdige dommer siger. Skulle Gud så ikke skaffe sine udvalgte deres ret, når de råber til ham dag og nat? Lader han dem vente? Jeg siger jer, han vil skaffe dem ret, og det snart. Men når menneskesønnen kommer, må han så vil finde troen på jorden. Det er Guds ord. Amen. Værsgo og sid ned. Se, nu ved jeg ikke, hvordan I har det med bryllupsgaver, jer som sidder her i dag. For nogle af jer, der vil det være et mål i livet, som I har. For nogle af jer, der vil det være noget, I arbejder hen imod. Og nå til den dag, hvor I rent faktisk vil være modtageren af at få bryllupsgaver. Og for andre, så nogle gamle nogen som mig, der er det allerede sket. Vi har været der, jeg har været der og prøvet, hvad det vil sige at få bryllupsgaver. Jeg kan godt være helt ærlig og bare sige til jer, ikke også? Det er federe at være gift end at få bryllupsgaver. Sådan er det bare. Det skuffer knap så meget i længden sådan, ikke også? Det er rigtigt. Fordi når man skal giftes, så sker der jo det, at så vil mange af os lave en ønskeliste. Hvor man sådan ramser ting op, som man godt kunne tænke sig. Og så i udgangspunktet, så var det jo noget, man tænkte, det skal vi jo være fælles om, det her. Det er jo noget, hvor vi begge to kan komme med nogle ting til bordet, så at sige, ikke også? Og så forhandle lidt om, hvad der skal stå på den her liste. Og sådan var det bare ikke i mit tilfælde. Det var det ikke. Og det kan godt være, det er, fordi jeg er en tøffelhelt. Det kan godt være, fordi jeg er en moderne, blød, ryggradsløs mand. Men det korte af det lange, det var, at på et tidspunkt på vores ønskeliste, da jeg skulle giftes, der stod der en sovsekande. Og hvis man ser på min krop, det er måske nemmere, hvis jeg går herude, ikke også? Så kan man jo godt sige, at jeg godt kan lide sovs, ikke også? Det er ikke, fordi jeg har noget imod sovs. Men altså, det som skulle være en af livets store dage, fejrer man det bedst muligt ved at få en sovsekande. Og jeg tænker så lidt, hvordan er det, man siger tak for sådan en gave, så alle overbeviste om, at man mener det. Det synes jeg faktisk er svært. Men se, ikke desto mindre, så stod den på listen, og ikke desto mindre, så fik vi den. Nå, det hedder mine forældre, tror jeg faktisk, ikke også?
Det var en af de gode dage. Det var en af de dage, hvor vi fik det, som vi bad om. En af de dage, hvor det, som vi ønskede os, det gik i opfyldelse. Ikke fordi vi havde plaget os til det, fordi det var absolut ikke det emne på ønskelisten, jeg sådan pushede mest til folk, vel? Men de havde læst det, hvad det var, vi ønskede. Og så gav os de det. Ikke fordi vi havde plaget os til det, ligesom kvinden i den her lignelse, som Jesus fortæller, som vi har læst nu. Men fordi de ville være gode imod os. Fordi de mente, at de glædede os. Og altså, hvis min mor og far nu ser med sådan, ikke også? Vi har den stadigvæk. Vi bruger den ikke så tit, men vi har den derhjemme sådan, ikke også? Men se, det er jo bare ikke altid det her sker. Det er jo ikke altid, at man får det, som man ønsker sig. Det ved så nogle gamle, nogen som mig, og jer, der er startet på unge uge nu her, I ved det sikkert også. I har allerede gjort jer den erfaring, at nogle gange, så kan der være enormt langt imellem det, man ønsker sig, og så det, man rent faktisk står tilbage med, det, som man får. Og det er faktisk noget af det, der har fyldt allermest for mig i forberedelsen til i dag, hvor jeg har kigget på den her tekst. Fordi det, som Jesus han siger her, det er jo, Gud han er god. Jesus han siger også, at Gud han er retfærdig. Og alligevel så får vi ikke altid det, som vi beder om. Ofte så står vi tit der, hvor vi har uforløste bønner i vores liv, fordi Gud ikke greb ind. Og hvordan er det så, at den virkelighed passer ind i den her tekst? Da Gud han skabte jorden, så stod der i den gamle oversættelse, altså i den her oversættelse, som vi havde, før vi har den nuværende bibeloversættelse, der stod, at da Gud havde skabt sådan den enkelte dag, så han, at alt var såre godt. Sådan er det jo ikke mere. I dag synes det at være sådan, at der tværtimod er mange sår og mange sårede mennesker. Det er der derhjemme i den menighed, hvor jeg arbejder til daglig, og det er der formentlig også blandt jer. Der er mange sår og sårede mennesker samlet herinde i dag. Alene den sidste måned, så har mit Facebook-feed, det har været fyldt af beretninger om forældre, der har begravet deres enormt meget små børn. Der er børn, der har begravet deres forældre. På trods af, at der er blevet bedt for dem. På trods af, at der er virkelig mange mennesker, der er gået sammen om at råbe til Gud om at gribe ind i den her svære, håbløse situation. Og alligevel så har folk stået ved en åben grav. Og så kommer dagens tekst og spørger os, skulle Gud lade os vente? Og det er jo sådan lidt et retorisk spørgsmål, hvor man tænker så lidt, nej, det gør Gud vel ikke? Og alligevel er det bibelske svar også, ja, nogle gange så lader han os gøre det. Nogle gange så lader Gud os vente, uden at vi forstår det. For der er i den her tekst, som er vores udgangspunkt til i dag, der er der en spænding imellem det her sådan allerede og endnu ikke. Fordi på den ene side, så hører vi jo om Guds bønhørelse, at Gud kan alt. Og på den anden side, så starter det jo med, at Jesus siger, at vi skal være tålmodige, og vi skal være udholdende. Så det, vi skal være sammen om i dag, i virkelig lang tid, sådan, så det er jo godt, det ikke er alt for varmt herinde. Sådan. Jeg kan se, der er nogen, der har tæppe med, fordi de fryser også og sådan. Ikke? Altså, det er tre ting, som jeg tænker, den her tekst udfordrer os med. Det første, det handler om det her med at holde ud i troen. Og derefter vil jeg prøve at sige noget om, hvordan er det, at vi lever i den her spænding med, at Gud vil skaffe os ret, at Gud kan alt. Og så står vi alligevel tilbage med noget, der minder om ubesvarede bønder, hvor vi synes, Gud lader os vente. Og endelig vil jeg sige noget om det her med, at Jesus han kommer igen. Det er, hvad vi har foran os. Det er det, som vi skal dykke ned i nu. Men inden vi gør det, så skal vi lige have sat scenen, for det er faktisk vigtigt at forstå, hvad er det for en kontekst, den her tekst står i. Fordi Jesus han er i gang med et længere undervisningsforløb om de sidste tider. Hvis man har en bibel, så kan man lige lave sådan en swipe tilbage her. Fordi så kommer man om i kapitel 17, og allerede fra kapitel 17, vers 20 af, der begynder Jesus at undervise om de sidste tider. Han fortæller om, hvordan det skal være, hvordan han skal forkastes, hvordan han skal komme til at lide, hvordan mennesker skal være så optaget af det jordiske, at de glemmer det evige. Og som konsekvens af det, siger Jesus, så vil der en dag være et skel
Et tydeligt, synligt skel, der skal trækkes ned gennem verdenshistorien. Hvor nogen skal blive ladt tilbage den dag Jesus. Han kommer igen. Og i den her undervisning, hvis vi lige swiper tilbage igen sådan her, ikke også? Så står der i vers 33, husk Lots hustru. Hvor Jesus han bruger hende som et advarende eksempel for dem, der gerne vil følge ham. For det han siger, det er, husk på hende. For hun er et advarende eksempel. På hvilken måde var hun det? Jo, hun levede jo i Sodoma og Gomorra. Hun levede et sted, der var så slemt, at Guds vrede flammede op imod det. Ondskaben var så stor, at Gud havde besluttet, at de her to byer, dem vil jeg udslette fra jordens overflade. Så Gud han besøger Abraham i Mamrelund, sidder og snakker sammen, og så indvier Gud Abraham i, hvad det er, der skal ske. Og det gør så, at Abraham går ind i en længere forbandskamp. Starter med, hvis der er 50 retfærdige, vil du så skåne byen? Det vil Gud gerne. Og langsomt og sikkert som en anden forbundskriger, så får Abraham handlet Gud ned. Til sidst siger han, hvis der er 10 retfærdige, Gud, hvis der er 10 retfærdige i den her by, vil du så spare den? Og Gud siger, ja, det vil jeg. Men det var der ikke. Der var ikke 10 retfærdige samlet i Sodoma og Gomorra. Og derfor så udslettede Gud byen, han lod det regne ned med ild og svovl. Fordi deres ondskab var så stor. Guds vrede over byen blev åbenbart, der var ingen, der overlevede. Og dog, fordi inden at byerne blev ødelagt, så havde Gud handlet til frelse, for han havde fået Lot og hans familie ud af byen. Han havde reddet dem ud. Og da de var kommet i sikkerhed, så fik de at vide, nu er I frelst, nu er I reddet, men I må ikke se jer tilbage, for hvis I ser jer tilbage, så vil I dø. De var på den sikre side, de var på den rigtige side af skellet. Og så lader Gud ild og svovl regne ned. Og på trods af, at de lige har fået advarslen, på trods af, at de lige har hørt, hvad der er blevet sagt, så vender Lots hustru sig om. Hun vendte sig om, efter hun var blevet reddet, og det døde hun af. Og jeg tænkte noget over, hvorfor gjorde hun det? Hvorfor var det, at Lots hustru, efter hun var reddet, vendte sig om? Jeg tror, det var, fordi hendes hjerte stadigvæk var i byen. Hun var stadigvæk forbundet til det her byer på en måde, så hun ikke kunne slippe. Hendes hjerte var der stadigvæk. Hun havde bundet sit hjerte til noget, der var Guds ord imod, og det overlevede hun ikke. Og det vil vi heller ikke gøre. Og derfor er det, at Lots hustru står som et advarende eksempel for os. Om ikke at binde vores hjerte til noget, der har Guds ord imod sig. Hvis man læser bjergprædiken, og det har vi ikke tid til nu, men hvis man gør det sådan, Matthæus 5-7, ikke også? Så vil man der læse i midten i kapitel 6, at Jesus siger, at man kan ikke tjene to herrer. Der hvor din skat er, der vil dit hjerte også være. Og derfor så vil jeg gerne starte, fordi jeg tænker stadigvæk unge, det er jo startet lige for nylig sådan, så vi er stadigvæk startende unge, og derfor vil jeg gerne sige, noget af det, jeg har haft brug for at sige til jer i dag, det er, følg ikke Jesus med et lunken hjerte. Tænk på Lots hustru som et advarende eksempel, og efterlign hende ikke. Følg ikke Jesus med et lunken hjerte, for hvis du følger Jesus med et lunken hjerte, så bliver det bundet til ting, som i sidste ende vil trække os væk fra Jesus. Det vil binde os til ting på en måde, så vi ikke kan give slip, eller ikke ønsker at give slip. Og derfor er det jo også, at Jesus underviser sine disciple her om at være tålmodige og til at holde ud. For der er så meget, der gerne vil lokke os væk fra Jesus. Og derfor så er et af de gennemgående temaer i hele Nyt Testamentet, det er jo kamptemaet. At vi skal kæmpe den gode strid. Sådan at vi kan stå imod på den onde dag. Sådan at vi kan holde imod alle djævelens sniløb. Så vi ikke ender som Lots hustru, der var så tæt på. Og alligevel en evighed væk. Og jeg tænkte på, hvordan kan man illustrere det her? Og den bedste måde, jeg er kommet frem på, det er jo sådan lidt, vi må ikke blive de åndelige islændinge. Vi må ikke blive åndelige islændinge. Hvis nogen af jer fulgte med i EM i fodbold, som næsten lige er overstået, som jo altså var en fornøjelig underholdende ting, synes jeg, ikke også?
så var der jo Island. Det var jo sådan dem, der blev alles darling lige pludselig, fordi de kunne sige hu og alt sådan noget, ikke også? Det kan vi lave bagefter, hvis det skal være også, ikke? Men se, Island, ikke også? De var jo med. De var alles kæledigger. Og de kom også langt. Men de vandt ikke. Det gjorde de faktisk ikke. De vandt ikke. Og vi må ikke ende som islændinge, der bare tænker, ej, hvor er det fedt, vi er med. Ej, hvor er det godt, vi er nået så langt, hvis man ikke vinder. Paulus siger jo, løb sådan, at du kan få sejrsprisen. At du kan vinde sejrsprisen. Og det betyder jo, at blive bevaret i troen. Og derfor er det, at Jesus han fortæller den her lignelse. For at vi skal være tålmodige, for at vi skal holde ud. For at minde os om, at ja, det vil tage lang tid det her måske. At være kristen, det er ikke nogen sprint. Det kræver udholdenhed og tålmodighed. Og jeg kan jo godt frygte, fordi jeg er så gammel som jeg er, at det ikke altid det, der kendetegner os mest i dag, det her med, at vi har udholdenhed og tålmodighed. Altså, jeg kan jo se det derhjemme med mine børn, bare for at hænge dem ud, ikke også? Når vi kører bil sådan, og jeg ikke bestemmer over radioen, og det vil sige nærmest altid, ikke også? Så hører de jo en sang på radioen, og når de så har hørt den, så skynder de sig videre til noget andet, fordi måske er der noget, jeg kan lide et andet sted. Man holder ikke ud, og man holder ikke ved. Og måske er det også sådan lidt for jer, at det kan være svært at være udholdende i en utålmodig tid. Og derfor vil jeg gerne sige noget om det. Og se, den måde, vi skal starte med at se på det på, det er ved at lave en lille quiz. Fordi altså, jeg tænker, det er det, de unge gerne vil have. Og hermed afslører jeg også, at jeg har skrevet prædiken for over en uge siden. Fordi altså, dengang jeg skrev den, var Pokémon Go ikke opfundet endnu nærmest, vel? For nu er det det, I alle sammen vil have. Men altså, det er utroligt, man kan blive forældet på 14 dage, ikke også? Men altså, vi starter med en quiz. For det er det, ungdommen gerne vil have. Og ved hvad det gode er? Selvfølgelig er det jo lidt en gåde. Det er også lidt et retorisk spørgsmål, for jeg gerne vil involvere jer. Og så har jeg opdaget, at LM's generalsekretær, så vi skal nok få svaret på det sådan, ikke også? Fordi hvis nogen må vide svaret på den her spørgsmål, jeg stiller lige, så må det være ham jo. Er det ikke rigtigt sådan? Ja. Godt. Det er en quiz, og det er i kategorien, hvad kommer egentlig først? Er I klar? Hvad kommer egentlig først? Spørgsmålet er, hvad kommer egentlig først? Troens undergang eller bønslivets ophør? Hvad kommer først? Forstår I spørgsmålet? Hvad kommer først? Troslivets ophør? Altså troens undergang eller bønslivets ophør? Hvad kommer først? Der er en, der har en hånd op. Du må gerne svare. Det var et godt bud. Er der andre, der har et bud? Altså, det er jo ikke, fordi det er forkert. Hvad kommer først? Troens undergang eller bønslivets ophør? Troens undergang, så har vi jo, det er sådan helgardering nærmest, nu har vi begge dele. Hvad siger generalen, Søren? Hvad siger du? Måske ikke det mest teologiske svar, jeg har hørt endnu, sådan, men ja. Hvad kommer først? Ja. Ej, ved jeg, vi har jo ikke tid til at køre det her langt ud, vel? Jeg skal være ærlig at sige, det er ikke et nyt spørgsmål. Det er et spørgsmål, som er levet i kirken siden dens begyndelse, tænker jeg, ikke også? Og derfor er der også mange svar på den. Det er ikke så enkelt. Men hvis man kigger på sin egen livsvandring, hvor er jeg så hen? Er troen i live hos mig? Har jeg et aktivt bønsliv, eller er det begge to noget, som jeg tænker kunne være godt at have, men som jeg ikke ejer? Et af de bedste svar, som er givet på det her spørgsmål, som jeg synes giver god mening, det var kirkefaren Augustin, der gav det for godt 1600 år siden, da han svarede spørgsmålet sådan her: hvem beder om det, som han ikke tror på? Hvem beder om det, som han ikke tror på? Jesus han siger jo her, at vi skal bede ind i en kontekst om ikke at falde fra. Om at blive bevaret som en kristen. Og derfor er spørgsmålet jo, gør vi det? Fylder bøn noget for os i dag? Er det noget, som vi giver tid og plads i vores liv? Også i vores relationer?
Hvis tingene ellers er, som de plejer på Virksund, og det er overhovedet ikke nogen selvfølge, nu Lars Brosbøl og alle mulige andre render rundt heroppe, sådan, ikke også? Så er sagen jo den, ikke også? Altså, hvis der alligevel er noget, der minder om det, som det plejer at være, ikke også? Så er der stadigvæk bedemøder en gang om dagen. Bruger man stadigvæk det herop? Det gør man sådan, ikke også? Hvor man beder for bibelcamping, hvor man beder for forkyndelsen, hvor man beder for vores missionærer og alt det andet, som er vigtigt, noget som fylder os. Og så er spørgsmålet jo, fordi sådan var det ikke i min tid. Der, altså, det var virkelig dårligt besøg, dengang jeg var ung sådan, og stod for det her op og sådan, ikke? Og derfor vil jeg gerne spørge, er det noget, som du prioriterer? Det her med at bede, er det noget, som du gerne vil sætte tid af til, eller tænker du, det må andre tage sig af? Jeg har for travlt, eller jeg er for træt til at være med i den. Indimellem, så kan jeg jo godt blive en lille smule bekymret for, om vi er på vej derhen, hvor vi tænker, jeg kan godt klare mig med et minimum af bøn for at holde ud. Hvor vi tænker, det er ikke så vigtigt igen. Fordi hvis den her tanke får lov til at slå rod i os, at det der med bøn, så er det heller ikke vigtigere. Det er ikke noget, jeg behøver at prioritere særlig meget. Hvis det slår rod i os, så mener jeg faktisk, at der er fare på færde. Fordi så narrer vi os selv. Prøv at tænke på Jesus. Jesus, han var det syndfrie menneske. Han var det mest fuldkomne menneske, der nogensinde har levet. Og han tog sig tid til at bede jævnligt og ofte. Og hvis Jesus havde brug for at bede, hvor meget mere har vi så ikke gøre det? Brug for det? Bede for os selv. Bede for den verden, vi lever i. Bede for de mennesker, som I nu ikke kender Jesus. Og derfor så vil jeg gerne sætte tingene en lille smule på spidsen, fordi det er det, som de unge gerne vil have, ikke også? Og nu skal I høre godt efter, for det er vigtigt. Og vi leve et bønsløst kristenliv. Det svarer til at ville tabe sig på en diæt af chips, nuggets og soft ice. Er der noget, som I unge går op i, så er det jeres krop og hvordan I ser ud og sådan, ikke også? Og derfor så ved I enormt meget om ernæring, I ved enormt meget om motion og styrketræning og trivsel og bla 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 og sådan, som man tydeligvis kan se er gået fuldstændig hen over hovedet på mig, ikke også? Men prøv at høre her. At leve et bønsløst kristenliv, det svarer til at ville tabe sig på en diæt af chips, nuggets og soft ice. Det er ikke muligt, og det er ikke sundt. Grundlæggende kan man vel sige, tænker jeg, at det nye testamente ikke har meget opmuntring til dem, der bare vil have kristendom nok til at blive frelst. Bibelen opfordrer os, eller udfordrer os jo aldrig til bare at leve på et åndeligt eksistensminimum. Og jeg er med på, at en typisk indvending så her vil være jo, at vi skal jo ikke gøre noget for at blive frelst, og det er sandt. Det er evigt sandt. Hvad loven forlanger, at jeg skal gøre, det siger noget, at Jesus har gjort for mig. Men at korset, og det er også vigtigt, men at korset fritager mig fra, det er svært at sige, der er mange F'er her, ikke også? Men at korset fritager mig fra fordømmelsen, det er ikke det samme som, at det fritager mig fra forpligtelsen. Sagt på en anden måde, så må bøn jo aldrig være den sidste udvej for os. Det må tværtimod være noget, der gennemsyrer os på en måde, så vi beder, inden vi gør noget som helst andet. Man kan også spørge på en anden måde, hvor længe kan du egentlig holde vejret? For nylig så hørte jeg noget på P1, det er sådan en radiokanal, hvor man kun taler, så det er ikke noget, de unge kender til endnu, sådan, ikke også? Der var en sommergæst inden, hun er anklager i København. En gang så skulle hun procedere i en morsag, hvor der var en, der var tiltalt for at have kvalt sin kone. Og undervejs i den her procedure, så stopper hun pludselig op, og så er hun fuldstændig stille i 3 minutter. For det er den tid, det tager at kvæle et menneske. Måske kan I vinde en ost på Trail Pursuit, ved I have den viden nu, ikke også? Det tager 3 minutter at kvæle et menneske. Og se, det er jo virkelig lang tid. Der skal meget vilje til at fastholde et hårdt tryk på et andet menneskes hals så længe, sådan at det dør. Hvor lang tid kan du holde dit åndelige vejr? Ole Hallesby, som har skrevet meget om bøn i en bog, der simpelthen er så kedelig, at man kun skal læse små bidder af den undervejs, sådan, ikke også? Han siger jo her, at bøn, det er det kristne livs åndedræt. Hvor længe tror du, du kan holde dit åndelige vejr, inden du tager skade af det? Og jeg vil gerne selv svare. Formentlig ikke så længe, som du tror.
Du kan ikke holde lige så længe. Du kan ikke holde ved lige så længe, som du tror, uden at tage skade af det. Og derfor har jeg brug for at sige følgende til jer her ved starten af unge uge. Pust ud. Pust ud. Træk vejret ind. Bed til Gud. Og lad det ikke være noget unaturligt for dig. Det handler om at gøre bøn til en vane. Sådan at du beder til Gud, når du børster tænder. Så du beder til Gud, når du samler dine ting sammen, inden du går. Så du beder til Gud, hver gang du sætter din telefon til opladning. Inden du sover. Eller måske endda, inden du er bevidst ved synde. For prøv at lægge mærke til, hvad der står. Der står, at vi altid skal bede. Og det er i virkeligheden en velsignelse, tænker jeg. For det fritager os fra den byrde, det kan være, at vi kun skulle bede, hvis vi følte for det. Det skal vi ikke. Vores bønsliv er ikke koblet sammen med vores følelsesliv som sådan. Vores bønsliv, det er ikke følelsesdrevet, men det er drevet af behov. For hvad er det, kampen handler om? Jo, det handler jo om at blive bevaret. At nå målet. Synden, den får jo sin magt fra den løgn, den fortæller os om, at vi vil være meget lykkeligere, hvis vi bare følger den. Hvis vi giver efter for den, hvis vi inkorporerer den i vores liv, hvis vi gør det til en integreret del af vores eksistens, så vil vi være meget lykkelige, så vil vi ikke gå glip af noget, så vil vi ikke undvære noget. Og så siger Jesus her, det passer ikke. Det er jo det, som Lots hustru vidner om. Hvad er det, der gør, at et skib synker? Det er jo ikke, at det kommer i nærkontakt med vandet. Tidligere her på sommeren, hvor ungerne lige havde fået sommerferie, så sad jeg og så Titanic sammen med mine ældste døtre. Hvor mange herinde har set Titanic? Fordi jeg kommer til at spoile noget nu, ikke også? Skibet synker. Og ham her, Jack, han dør. Og den gamle dame, det er hende, der har smykket sådan, ikke? Det er rigtigt, det er rigtigt. Men hvorfor var det, at skibet det gik ned? Hvorfor var det, at Titanic gik ned. I starten af filmen, der ser man sådan en scene, hvor Rose, hun kommer til skibet sammen med ham der idioten, hun er sammen med, ikke også? Og så siger de jo, skibet, det er så stort, at ikke engang Gud kunne synke det. Sænke det, hedder det, ikke også? Og så er det bare et skaldet isbjerg. Det er ikke engang Gud, det er bare et isbjerg. Hvorfor er det, at Titanic sank? Det var ikke, fordi det kom i nærkontakt med vandet, det havde det været hele tiden. Men det var, fordi at vandet, det kom ind. Det var fordi, der gik hul på skroget. Og så var der ikke længere noget at gøre. Og sådan er det også i vores liv. Der, hvor synden kommer ind, der går vi ned. Ikke bare en gang imellem, men hver eneste gang. Og derfor så må vi aldrig blive en bønsløs generation af unge kristne. Fordi hvis vi holder op med at bede, så en af de bønner, der også tørrer ud, en af de bønner, der forstår mig, det er jo bønnen om tilgivelse og forladelse. Fordi vi tror, vi er åndelige titanikere. Vi er usynkelige, men det er vi ikke. Der, hvor synden kommer ind i dit liv, der går du altid ned. Så hvordan venter vi bedst på Gud? I en utålmodig tidsalder, det gør vi ved at genindsætte langsomheden. Ved at ture og gå glip af noget. Ved aktivt at vælge noget fra for at give Gud mere plads ind i vores liv. Prøv at tænke på den her kvinde. Det hun vinder på til sidst, det er jo sin stædighed. Sådan er det ikke med Gud. Vi kan ikke slide ham ned. Vi kan ikke udmatte ham. Men vi ved, at fordi han elsker os, så vil han give os det bedste, og det har han faktisk allerede gjort, da han gav os Jesus. Og det har vi brug for løbende at minde hinanden om. Det er også derfor, vi holder unge uge. Hvad er succeskriteriet for at holde unge uge? Det er jo ikke, at det er solskin, at der er helt stik pattegris, eller hvad ved jeg. Det er jo, at vi hører om Jesus. Det er, at vores kærlighed til Jesus, den bliver større. Vores afhængighed af ham, den bliver stærkere. Vores forståelse af nåden, den bliver dybere. Derfor er det, at vi holder unge ud. Derfor er det, at vi driver LMU. Derfor er det, at vi driver KFS. Fordi vi har brug for hinanden i kampen om at holde ud.
Det er svært at overleve som ene kristen. Derfor har Gud givet os det kristne fællesskab. Cristiano Ronaldo, som jo er verdens bedste fodboldspiller uden sammenligning, ikke også? Det er han. Han kan jo ikke vinde en kamp alene. Han har brug for et hold. Og det har vi også. Vi har brug for det kristne fællesskab. Og derfor vil jeg stadigvæk gerne her i starten af unge uge minde jer om, styrk det. Brug tid på at styrke det, så jeres fællesskab her på pladsen ikke kun er præget af, at I har gået på den samme efterskole og har de samme minder, men at det også er præget af, at I har den samme frelser. Brug tid på det. Også fordi, at et kristen fællesskab, det er uvurderligt de dage, hvor vi står tilbage med undren, smerte og måske endda vrede imod Gud. Fordi nogle af de bønner, vi har bedt til ham, ikke er blevet hørt. Eller det er i hvert fald sådan, vi oplever det. For det kan ikke undgås i en faldverden som vores. Hvor alt ikke længere er sår og godt, men hvor der tværtimod er mange sår og sårede mennesker. På et tidspunkt, så vil det også være vores tro, der bliver arret. Så går livet ondt. Så vil det sætte sig mærker på vores sjæl. Ar, som vi godt så stå ved, men som det er dumt at være alene om at bære. Og jeg medgiver gerne, at jeg måske ikke er helt præcis her, når det handler om det her med ubesvarede bønner, fordi jeg tror på, at Gud hører alt. Det er det bibelske vidnesbyrd. Gud hører alt. Og alligevel kan vi godt have den her følelse, og nogen har den måske tit, at Gud ikke hører dem. At man er blevet ignoreret af Gud. At det er som om, at ens bøn bare forsvinder op i loftet. Og nogle gange kan man måske have den her tanke, der kan være svær at sætte ord på. Giv videre, min stemme er for svag til, at Gud kan høre den. Og det var derfor, vi skulle læse salme 13 lige før, som Christina læste. Fordi sagen er jo, vi tror på en Gud, som aldrig glemmer. Vi tror på en Gud, som aldrig mister overblikket. Og alligevel så spørger David og de andre salmister igen og igen Gud, hvorfor svarer du os ikke? Hvor de med hovedet godt vidste det samme, som vi ved, at Gud hører alt, men de oplevede det ikke. Det var ikke deres hverdagserfaring, at Gud hørte alt, at Gud bare svarede ja til alle deres bønner. Og jeg tænker sådan lidt, en af dem, der har formået at opsummere det her bedst muligt, det er sådan, man kan vel kalde ham sådan verdensberømt teolog og filosof, Homer Simpson. Kender I ham? Ham fra Simpsons. Kender I godt, ikke også? Han er i virkeligheden ret livsklog. Han siger sådan her, han sagde sådan her på et tidspunkt, og jeg blev nødt til at læse det op her, ikke også? Fordi jeg synes faktisk, det er meget sjovt. Jo, Gud får dine bønner. Han hører dem. Men han sletter dem bare uden at læse dem, ligesom e-mail-updates fra LinkedIn. Det synes jeg faktisk er ret sjovt, fordi det passer nøjagtigt på, hvad jeg gør og sådan, ikke også? Og derfor står vi nogle gange her, hvor vi læser vers 7, hvor Jesus spørger om, om Gud vil lade dem vente, og så svarer vi ja. Det gør du, Gud. På trods af, at du er god, så lader du os vente. Mange af os kender måske syge, som ikke blev helbredt. Barnløse par, som ikke kan få et barn. Singler, som ikke kan finde en kæreste. Pornoafhængige, uanset alder og køn, som bare ikke kan lade være. Forældre, som bliver skilt. Alt sammen på trods af, at der er blevet bedt mange bønner. Og man står tilbage og tænker, hvordan kan det være? Og hvordan kan jeg være udholdende i det? For mig at se, så er svaret jo i Bibelen. Det tager en hel Bibel at skabe en hel kristen. Og derfor er det vigtigt, også ind imellem at stifte bekendtskab med for eksempel salmernes bog, om fra Gamle Testamente. For især for dem af os, der har ubesvaret bønner i livet. For hvis vi nu tager salme 13, som vi læste lige før, så er det jo rigtigt, sådan skrevet David, sådan som Christina også sagde. Men vi tror også samtidig på, at det er Guds ord. Det er inspireret af Gud. Så den klage, David synger om her, det er Guds egen klage. Det er i virkeligheden Guds egne ord. Gud ved, hvem vi er og hvor vi er. Og Gud ved også godt på egen krop, hvad det vil sige at leve i syndens verden. Og derfor har han givet os ord at sørge med.
så vi ikke er sprogløse midt i sorgen. For som kristne, der tør vi godt møde lidelsen, og vi tør også godt være i den og blive i den, fordi vi ved, at vi ikke er der alene, fordi vi ved, at døden har en udløbsdato. Glæden i den her verden, det er jo tit en glæde på trods af. Det ved jeg ikke, om I har tænkt på. Men tit så er glæde i den her verden jo en glæde på trods af. Men vi tror på, at en dag så skal alt det her ændres. En dag så skal Jesus komme, og så skal han skabe alt nyt igen. Og jeg medgiver gerne at vente på Gud, det er ikke nemt. Det kan være smertefuldt, det kan være hårdt, og det kan være ensomt. Men det er aldrig spildtid. Gud, han er også god, når vi ikke mærker det. Som Skywalk, det kender I godt, ikke også? Dem op for Randers der, ikke? Skywalk, de synger jo en af deres sange, som er voldsomt populær. Han elsker mig, selv når hårdest han mig slår. Sådan en gammel salme, ham der Simon har sat ny melodi til, ikke også? Og det synger vi. Også hvis man synger den her. Han elsker mig selv, når hårdest han mig slår. Men det kan bare være så svært at få fra hovedet og ned i hjertet og ude i følelserne. Men virkeligheden er, også når det handler om den lignelse her, Jesus har aldrig givet et løfte, som var for godt til at være sandt. Det har han simpelthen ikke. Og det betyder, at han også altid vil høre vores bøn. Det betyder også, at han altid vil svare på den. Bare ikke altid på den måde og med den hastighed, som vi kunne ønske os. Og for nogle af os, der bliver det her et af troens helt store mysterier. At Gud ikke giver os det, som vi beder om. Og som vi er overbevist om, er efter hans vilje og hjerte. Og når vi så står tilbage der, når vi står tilbage med et stort spørgsmålstegn og tung sorg, så kan en af de grøfter, vi nemt kan havne i, en af farerne, det kan være, at vi vil prøve at forklare den her medfølgende vrede og skuffelse. Vi vil prøve at finde undskyldninger for Gud, frem for bare at se den og være i den sammen. For det er ikke altid, der er gode svar på det meningsløse, der rammer os. Nogle gange har vi bare brug for at være i smerten sammen. Og minde hinanden om, at en dag så hører det her op. En dag så kommer Jesus igen, og så vil lidelsen ikke fortsætte. Minde hinanden om, at den her verden, det er det tætteste, vi som kristne kommer på helvede. For det, som er sandt i lyset, det må også være sandt i mørket. At Gud, han er god. Og at alle ting virker til gode, eller sammen til gode for os. Også når vi ikke kan se det. Også når vi ikke kan føle det, og når vi ikke kan mærke det. Som nogle af os gamle sang i barndommen, da vi kom i missionshuset. Hele vejen går han med mig. Sådan en gammel vækkelsesang. Som er enormt god. Hele vejen går han med mig. Og det er Jesus, ikke? Hele vejen går han med mig. Også når vandringen er i sorgen og lidelsens og meningsløshedens land. Hele vejen går han med, og det gør den gode menighed også. Det gør det gode kristne fællesskab også, så langt som de nu kan. Og der, hvor det gode kristne fællesskab, der, hvor det gode netværk må give slip, der holder Jesus stadigvæk fast. Og aldrig undervejs i den her vandring, uanset om det er i sorgen, i smertens eller meningsløshedens land, så vil vi aldrig komme til et sted, hvor Jesus han er rådvild eller handlingslammet. Og det er for mig at se trøsten i det, som ingen mening giver. At Jesus han er med. Og at vi ved, at på grund af ham, så en dag, så skal lidelsen holde op. For så kommer Jesus igen. Og så skaber han alting nyt. Hvornår den dag er, hvornår den dag kommer, det ved vi ikke. Det kan være snart. Det kan være om længe. Og gennem det hele, der løber de sidste ord i dagens tekst, Jesu advarsel til os, om han vil finde troen, når det sker. Om der vil være mennesker, der har holdt ud og har troen i behold, når alle skal se, at Jesus, han er her. For prøv at lægge mærke til det her lille ord, når, som der står til sidst, ikke også? Men når menneskesønnen kommer. Der står, når Jesus kommer igen, det betyder, at det faktisk er mere sikkert, at Jesus kommer igen, end at solen står op i morgen.
For mange, der vil Jesu genkomst komme som en overraskelse. For mange tror ikke på Jesus nu, og den dag, hvor han kommer igen, der vil det være for sent. For på den dag, der vil den streg, som Jesus taler om i kapitel 17, den vil den blive trukket helt op. Og folk, de vil blive delt. Ikke på baggrund af race, økonomi, seksualitet, men på baggrund af troen på Jesus. Nogen vil blive frelst, og andre vil ikke. For det er ikke alle, som trækker vejret, der lever. Nogen ser levende ud, men er åndeligt døde. Måske er der også nogle af jer her, som ser levende ud, men reelt er åndeligt døde. Og der er bare brug for at sige, vend om. Lad være med at havne på den forkerte side af stregen. Det må ikke være os, som er på den forkerte side af det skel, som Jesus trækker, når han kommer igen. Og derfor er jeg så enormt glad for, at lige om lidt, så skal vi fejre nadver sammen. For her, der kan vi opleve, at Jesus møder os lige der, hvor vi er. Lige midt i alt det, som er os. Møder os i vores synd og tilgiver os fra den. Flytter os fra mørket og over til lyset. Minder os om, at alle syndere har en fremtid, en herlig fremtid, når de kommer til ham. For den, som har Jesus, har livet, og er derfor også klar til at møde Jesus, når han kommer igen. For hvis vi havde læst videre, hvis vi havde læst de næste vers fra 9 til 14 her i kapitel 18, så havde vi hørt lignelsen om farisæeren og tolleren. Hvor vi hører om, at den ene mand takker for, at han ikke er som den anden. Og tolleren beder Gud være mig arme synder nåde. Det er en bøn, som Gud hører. Og det er en bøn, som Gud svarer på med det samme. Det er muligt at gå retfærdig fra den her gudstjeneste. Det er muligt at gå herfra med syndernes forladelse. Det kan blive din oplevelse. At du kan gå retfærdig herfra, fordi Jesus, hans søns blod, renser fra al synd. Også den, som er din, hvis du beder ham om det. Lad os bede sammen. Jesus, jeg beder dig sådan om, at du må komme og stille dig foran hver enkelt af os, der er i det her telt, så vi ikke kan komme udenom dig. Jesus, jeg beder dig sådan om, at du må åbne vores øjne, så vi ser vores sande tilstand i forhold til dig. Mind os om, at det ikke er alle, der trækker ved at leve. Og Herre, hvis vi er åndeligt døde, så væk os. Så omvend os. Og gør os til dine børn. Amen. Vi vil fortsætte med at synge sammen.